Jeg har simpelthen lige fået den smukkeste bryllupsalbum ind af døren her. Det er en fotobog fra Pia og Johnnys bryllup her i sommers. De har selv customized denne her bog med, hvor mange sider de vil have i den, hvilken overflade og indgravering den skal have. Og så har de selv været inde via mit system og vælge, hvad for nogle billeder de godt kunne tænke sig blive en del af deres fotoalbum fra deres store dag. Det her album, det kommer i en fin lille kasse, som I så før. Og så har jeg ellers designet og sat de billeder op i bogen, som Pia og Johnny de ønskede. Den her bog her, den kan fås i lige præcis som du ønsker. Du bestemmer antal sider, du bestemmer overflade, skal det være med stof, skal det være engravering, hvor stor skal den være, skal den komme i en boks eller ej. Alt det bestemmer du selv. Og så sørger jeg for at lave den til dig og få den sendt til dig. Så har du fået taget bryllupsbilleder hos mig, eller konfirmationsbilleder, eller andre billeder, som fortjener at komme i et fotoalbum. Det kan også være familiebilleder, der trænger til at komme i et lidt mindre fotoalbum. Jamen skriv til mig, og så får jeg designet det til dig og sendt afsted til dig.